Velkommen til Qigong som bøn. Et menneske består af krop, sind og ånd. I Qigong går din krop, dit sind og din ånd op i en højere enhed. Med kroppen gør vi nogle bevægelser i takt med åndedrættet. Med sindet tænker vi nogle tanker, ser nogle billeder for os, og med vores ånd vender vi os mod Gud. Qi betyder livsenergi, og gong betyder arbejde. Livsenergien er det, der holder dig i live. En kristen tro kalder vi det Helligånd. I Qigong lader vi Helligånden arbejde i os. Alle bevægelser følger åndedrættet og foregår lige så langsomt som stødet på havets bund. Når du strækker dig eller bare løfter armene, ånder du livet ind, mens de skubbende bevægelser sker i takt med, at du ånder ud. Sådan følger du livets rytme, og helst i fri luft, under åben himmel. Det er også bedst at have bare fødder, så du kan have god kontakt med jorden under dig. Ben og fødder skal være parallelle. Bøj lidt i knæene. Stræk dem igen, men ikke helt. Når du mærker, at du er i balance, så tager du den ene arm, løfter den og spreder og samler dine fingre. Mærk, hvor blodet begynder at rulle rask. Blodet tilfører energi og fjerner affaldsstoffer. Blodet renser. Og ryst så armen. Se, hvor fingrene slasker. Stå så et øjeblik og registrer, om der nu er forskel på de to arme. Så tager du den anden, spreder og samler, spreder og samler. Ryster. Og mærker, om der nu er kommet balance. Så tager du det ene ben, spreder og samler tæerne. Ryster. Og mærker, om der er forskel imellem benene. Så tager du det andet ben, spreder, samler, spreder, samler, ryster og mærker, om du nu er kommet i balance. Så går du i gang med at vække qi, livsenergi. Paulus siger, ved I ikke, at jeres krop er et tempel for Guds hellige ånd, som bor i jer? Klapper hele din krop med flad hånd og mærker, hvordan den bliver levet. Når du kommer til ansigtet, går du ud og bruger fingerspidser. Slapper godt af. Så giver du også dig selv lidt bindvævsmassage. Strækker huden, begynd ved hagen, arbejd dig op over ansigtet og mærk, hvordan huden bliver varm. Slut op ved hårgrænsen. Glem ikke næsen. Glem heller ikke ørerne. Og øjenbrynene. De kan være ømme. Under øjnene er der også et punkt, der kan være ømt. Siges, at her sidder sår. Og i kæben, lige under ørerne, sidder viljen. Spændinger her kan give hovedpine. Og fortsæt så med fingerspidser og arbejde dig op til det højeste punkt på din isse. Her fester du en tråd, som du trækker lige op i himlen. Så er du klar til den første øvelse.
du i mig, og jeg i dig. Rund indånd løfter du dine arme op til vandret, og udåndingen lader du dem falde ned igen. Du åbner dig for livsenergien, og du giver slip. Du i mig, siger du på indånding, og jeg i dig på udånding. Du i mig, og jeg i dig. Du i mig, og jeg i dig. Næste øvelse hedder blomst. Du fortsætter du bevægelsen helt op og folder dig ud, som var du en blomst. Måske en rose. Måske en forglem mig ej. Og på blomsternes sprog siger du tak for dagen og for livet. Og så skal vi skubbe til muren. Alt levende har brug for plads. At møde muren plejer betyder at give op. Men her skubber vi i stedet for til den, så vi får den plads, vi behøver. På udåndingen skubber du. På indåndingen tager du ny energi med tilbage. Blomster har brug for plads. Det har du også, for at du kan folde dig ud. Skub i alle retninger, hvor du føler dig trængt. Skille skyerne ad, så du får en åben kanal lige op i himlen. På indåndingen løfter du armene op med håndfladen mod hinanden. På udåndingen vender du hænderne og trækker hvad der end måtte skille dig fra lys. Fra Gud til selv. Nu skal vi løfte solen. Lad den ene arm fortsætte bevægelsen ud til den modsatte side, så du får et krydsstræk. Forestil dig, at du har solkuglen i hånden og løft den højt op på himlen. På udåndingen fører du armen ned igen og lægger solen i den anden. I er verdens lys, siger Jesus. Og et lys gemmer man ikke væk, det sætter man i en lysestage, så det kan skinne for alle. Måske kan du bede Gud hjælpe dig at få øje på dine talenter og bruge dem til glæde for andre. Og nu skal vi pege på månen. På indåndingen fortsætter armen rundt. Du forestiller dig, at der hænger en måne bag ved dig, som du peger på. For du er jo ikke det eneste lys i verden. I stedet for at blive misundet på andre, kan vi bede om at kunne pege på dem. At kunne vise hen til dem og hjælpe deres talenter frem. Og så er det tid at få løsnet skuldrene. Kør dem rundt, så skulderbladene næsten går mod hinanden. Ryst så hele kroppen. Lad bevægelsen starte nede i benene og arbejde sig op, så resten af kroppen bare er afslappet. Så begynder du at falde forover. Når noget som strammer, så stopper du, indtil det giver efter. Så skal vi i gang med vindmøllen.
på en indånding, lader du dig føre med op til den ene side, og på udånding falder du ned igen. Ligesom en vinge. Og kig efter dine hænder, så nakken gør bevægelse. Forestil dig, at du er en vinge. Og på et tidspunkt, så vender du og begynder at køre den anden vej. En vindmølle gør ingenting selv. Den lader sig udelukkende bevæge af vindens kraft. Gud, lad det også være din kraft, der driver mig. Alt hvad jeg gør. Når du er færdig, ruller du langsomt op igen. Og nogle steder det strammer, så gør du en pause, indtil spændingen giver sig. Når du kommer helt op, så lader du også hovedet dreje et par omgange. Og igen, hvis noget er stramt, så giv slip og lad hovedet hænge, indtil spændingen giver efter. Udløs alle spændinger i dig. Alt, hvad der står dig. Stil den ene fod lidt foran den anden, og på en udånd bøjer du dig ned og samler op, hvad du finder her. Indånding løfter du det op til. Det kan være et menneske, et andet, noget du går og kæmper med. Uanset hvad du finder i hjertet skumrum, vil du opdage, at når det bliver lagt i Guds hænder, bliver det til gave. Tak, siger han. Tager sig ind. På et tidspunkt bøjer du dig et skridt tilbage. Se om der måske også kunne ligge noget foran dig. Noget som du indtil nu slet ikke har lagt mærke til. Alt du kæmper med, selv dine fejl, kan i Guds hånd blive til velsignelse. Og nu skal vi til at spille bold. På en indånding løfter du modsatte arm og ben. På udånding slår du til bold. Kan du se den for dig? Dens farve? Størrelse? Måske har den en lyd? Uden det bliver som børn, kommer I ikke ind i himmeriet, siger Jesus. Gud hjælp barnet i mig at leve og udfolde sig. Så er det blevet tid at stige op til havoverfladen og lade dig bære af bølgen. På en indånding følger du bølgen ind. På en udånding følger du bølgen ud. Måske får du også øje på en måge, som vipper dig ud på bølgen. Gud hjælp mig og lad mig bære af dig. Både når det går op og når du går ned. Pludselig mærker du luft under dine vinger. Bred dem ud, som var du en albatros. På indåndingen lader du dig stige. På udåndingen lader du armene falde. Du stiger højere og højere, og kigger du ned, vil du måske opdage, at dit liv
herfra ligesom har fået et andet perspektiv. Måske får du øje på nogen eller noget, du må takke for. Bede for. Vi slutter med at sige tak for den kærlighed, vi nu har modtaget. På indåndingen går armene op. Og på udåndingen tegner vi store hjerter i luften. Samtidig deler du ud af kærligheden til alle, som du holder af. Og måske har du fået så rigeligt, at der også kan blive til dem, du ikke holder af. En klog mand sagde engang, elsk mig mest, når jeg mindst fortjener. For der har jeg mest brug for det. Til sidst lægger du hænderne på maven. Lige under navn. Og når du åbner øjnene, er det som om syn og hørelse er blevet ny. Himlen har fået mere farve. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit åsyn på dig og giver dig fred.